laver jeg rigtig tit til min datter og til min kæreste, dem er de rigtig vilde med. Jeg spiser dem, når jeg skal hygge mig og forkæle mig selv lidt om søndagen. Og der er faktisk ikke andet i end æg, som jeg har pisket lidt bare lige med en håndmixer. Og nogle havregryn. Så er der noget, der hedder husk, som er noget, man bruger til at bage med. Men kan også bruge det som naturlægemiddel, hvis nu du spørger efter noget på apoteket. Så er der noget kokos i og mandler. Så kommer jeg også en lille smule skyr i. Så blander jeg det hele sammen. Stopblander det op i nogle muffinsform. Og så kommer jeg simpelthen tre bananer i. Og jeg ved godt, de ser meget modne ud. Men det skal de være. Så smager de simpelthen bedst. Så søder de mest. Og bananer har jo rigtig mange kulhydrater i sig. Og det er derfor, jeg nøjes med at spise det en gang om ugen. De andre nyder det lidt oftere. Det jeg simpelthen gør, det er, at jeg bare lige blander det hele sammen. Alle tingene op i en skål. Og æggene er som sagt forpisket. Sådan. Og jeg kommer egentlig bare lige en, altså sådan en stor spiseskefuld skør i. Ikke så meget mere. Og hvis man skal sige det rigtigt, så skal man sige skirte. Så er en, der har lært mig en gang. Og så bananer i. Og de er meget fedtede, dem her. Sådan. De falder nærmest fra hinanden. Og så lige den sidste. Sådan der. Æggen med op i. Helt fedtede fingre. Sådan. Og så lige en tur i stopblenderen. Dej. Det skal helst være sådan ret fint, for det bliver sådan mest kageagtigt. Nu fylder jeg dem bare op i formene, og de får sådan, så det er helt afmålt hver. Og man kan altså bruge den her dej altså til alt muligt som bund. Man kan både komme mørk chokolade i små stykker, hvis man vil det, eller man kan komme en eller to spiseskefulde peanut butter i, for eksempel, det kan man også, smager også rigtig dejligt. Man kan også komme kanel i, så bliver den sådan en lille smule mere krydderkage-agtig. Kom en gulerod i, der er revet, så er det en gulerodskage. Det er faktisk bare fantasien, der sætter grænser. Og når den skal bages, så skal den bare bages i en forvarmet ovn med 160 grader. Og der skal de bages i sådan noget, der ligner 20 minutter. Det kan godt være, at de sådan lige skal have lidt mere eller lidt mindre. Det er jo meget forskelligt, hvordan ovne de opfører sig. Jeg føler mig helt ligesom et blomsterbær. Så dufter hele huset af bananmuffins. Det er blevet rigtig fine, kan jeg se. Tager vi dem lige over. Kigger på dem. Jeg løsner dem altid lige med en ske. Selvom silikoneformen giver rigtig fint slip, så er det meget fint lige at løsne dem lidt. Jeg skal lige se, om jeg ikke kan få en ud og vise frem. Prøv at se, hvor dejligt. Jeg vil ønske, at I kunne dufte på godt der.